meget af det musik, som jeg føler mig inspireret af, kommer egentlig fra skateboardfilm, fordi jeg så mange skateboardfilm, da jeg var mindre. Og så, ja, og så fandt jeg sådan ligesom ud af, at jeg godt kunne lide at skate til musik, og det var ligesom også det, jeg godt kunne lide at lave musik. Og så vi laver altså meget sådan groovy musik. Jeg tager en plade med. Jakob, jeg siger A Tribe Called Quest, Midnight, Marauders. Hvad siger du så? Groovy. Jeg siger Saganega. Det er det fede nummer for den plade. Ja, hør det. Det kan man dem skate til. Man kan dem skate til det. Du begyndte at skate på det sidste. Gik rigtig dårligt. Faldt. Men er her. Føler dig klar? Føler mig klar. Og skal vi bare hoppe videre? Ja, lad os bare videre. Altså, vi er ret pjattet med lækker musik, tror jeg. Mm. Mange af de numre, vi spiller, det er ret lækkert. Det er nogle... Altså, det er ikke fløde, men... Ja. Det er nogle søde kærlighedssange, men som vi prøver at fuck lidt op. Og det er han også god til. Mr. Serge Gainsbourg. Hvad kan du sige om den her plade? Jamen, det er et soundtrack til en film, der hedder Cannabis. Og det er lavet af Serge Gainsbourg. Og han visker, som han plejer at gøre. Og det er også noget, vi bruger. Altså, det er mig, der synger i bandet, så jeg prøver så vidt muligt at fortælle de her historier på en måde, som jeg måske ville gøre i virkeligheden også. Så det der med at viske og så videre. Lige ind i øret, ja. Optag det tæt på. Ja. Det kommer fra Stash. Den gemmer vi lige, den her. Lyrik. Tekster. Surrealisme. God fyr. Blonde on blonde. Can't go wrong. Nej. Du skriver jo vildt mange tekster, det har du altid gjort. Ja. Det vil jeg få, som det kommer meget fra. Jeg startede egentlig med at skrive tekster, før jeg begyndte at lave musik. Og det kommer meget fra Dylan i det hele taget. Og det her, det er det fedeste albums, der nogensinde er lavet. Så det vil vi meget gerne anbefale til alle. Hvad synes du, det er det fedeste med måden, Bob Dylan skriver tekster på? Altså, han har lavet mange forskellige slags tekster, men lige på det her album, så er det meget... Det virker sådan lidt stream of conscience. Det er som om det er drømme, som han formidler på en eller anden måde. Altså, som han får... Hvad skal man sige? Det skal jeg jo forstændig ligesom kunne fortælle. Ja. Altså, det virker som sådan nogle... Det er meget lange tekster i det hele taget på det her album her. Og han taler som regel til... Ja, det ved jeg ikke, hvad jeg skal sige. Jamen, det er jo ikke fortænkt i hvert fald tit. Det er mere bare sådan ordene, lidt som man snakker dem, og som han... Altså... Det forsøger ikke at være noget, og det ikke er... Det er bare ikke os. Ja. Det var for mig. Det er bare... Han snakker som om, han ville snakke med dig. Nede på café. Præcis. Man har det som om, man møder Dylan, når man hører Dylan på det album. Særligt det her. Man får et personligt forhold til Dylan, når man hører hans sange. Ja. Lige præcis. Der kommer en mærkelig en. Men I må sgu ikke se bagsiden, når det her kommer. For det ser frygteligt ud. Det er en frygtelig plade. Umiddelbart. Men det lyder fedt. Det lyder sgu også fedt. Det var egentlig, jeg har købt den til min ekskæreste, fordi hun kom fra Ohio. Og det første nummer på den her plade, det er indspillet i Ohio. Så jeg købte den til hende. Hun glemte den at tage den med, da hun smuttede, så nu har vi den. Lytter til den ofte. Især til jul og andre helligdage. Bare lige for at bløde den der sådan lidt sukkersød stemning op, så tager vi den på. Nasty Rockabilly. Volume 7. 6'eren. Ja. Ikke så fed. Ikke så fed. Og her. En chef. Rick James. Min damer og herrer. Han går hele vejen. Det prøver vi også selv på at gøre i musikken. Og i vores visuelle udtryk i øvrigt. Præcis. Der bliver ikke lagt så meget imellem, kan man sige. Ikke fordi vi har hørt pladen særlig mange gange i virkeligheden. Mest bare set på coveret. Vi sidder bare og kigger på coveret i det hele taget. Og ja, hvad skal man sige? Altså,
Vi er lidt som Rick James på den måde, at vi vil bare gerne have det max. Vi vil gerne max ud. Vi gider ikke, hvad hedder det, have det stille og roligt. Mm. Vi vil bare gerne have det vildt. Rick James. Ja. Vi tager tit i skoven, faktisk. Det du selv nævner det. Og optager ting. Og så klipper vi det sammen, så sampler vi det. Og så kan jeg finde på at skrive en tekst til den der lydcollage, vi får lavet. Og så tager vi det ned til drengene i øren, hvor vi så får det instrumenteret på en anden måde. Altså på rigtige instrumenter, simpelthen. Ping-pong. Ja. Hvad siger de til det? Ja. Så har vi den her øre, som er vores lille sådan drengeklub slash... Crackhule. Slash... Øvelokalen. Der skal vi på sangen. Men vi har altid hørt meget rockmusik, tror jeg også. Og sådan guitar og trommer og bass og sådan rimelig straight up, men... Men også på... Altså, du siger hiphop. Mm. Der er en del af det. Det der sådan med break-elementer og... Men det kommer egentlig bare, at Jacob har et nummer med. Spiller det på akustisk guitar, for eksempel. Og så bare... Ja, sådan kan det også være. Enten det... Og så ser vi også... Vi fandt ud af meget hurtigt alle sammen, at vi havde et eller andet for sådan noget 70'er erotika. Oh, ja. Og så lave et soundtrack til det, er i virkeligheden meget godt, meget god måde at opsummere vores lyd på en eller anden måde. 70'er erotika. Køreturen. Soundtrack.